hænder jo, at folk spørger mig, om min far, afdøde skuespiller og skolelærer Kota Andersen, og hans forhold til Amager, der faktisk var hans halve liv, kan man sige. Han udtalte endda engang, når jeg engang er død, så skal min aske strøs ud over Amagerbrogade. Men det kunne altså ikke lade sig gøre, det ville måske ikke være så pænt. Men Amager og ham starter, da han var en 3 år, så købte hans mormor et hus ude på Amager, og min fars mormor var fra Aalborg. Og hun synes, at hendes 3 døtre, de skulle bo sammen. Så hun tog helt over fra Aalborg og tager ud på Amager og finder en hyggelig lille villavej i det spirende Amager-kvarter omkring Gimle. Her skal de simpelthen bo, og så købte hun huset. Og jeg bor der faktisk nu. Og jeg kan påstå, at der i 80 år nu har været medlem af familien, der beboer det hus. Jeg beboer Hækles Allé 3. Og det er lige ved at være en kuriositet, så jeg for nylig måtte skrive om det i Gimlebladet, da vores grundejerforening fyldte 100 år. For det var faktisk ved at være en af de steder, hvor man kunne sige, man kunne påvise, at der længst havde boet familie. Og vi var oppe på 6 generationer med min oldemor, der har købt huset, og min grandnevø og hans børn, der bor i samme hus. Så har der sådan set været 6 generationer knyttet til Hækles Allé 3. Og meget forskellige familiemedlemmer, men der er der jo en eller anden sammenhæng et eller andet sted. Men der kom min far så til at bo, for han er 3 år. Og så i 1935, så indvidede man Højmangskirken. Og det var lige netop, som han skulle konfirmeres. Så han er den første konfirmand, der har været i Højmangskirken, da han jo hed Andersen. Fordi den allerførste årgang, det har så været i 36. Året efter, at kirken var indviet, der gik man simpelthen efter navnenummer. Så han pralede faktisk med at være den første konfirmand over i Højdemangskirken. Og det er jo selvfølgelig lidt af en pudsighed, men han blev meget knyttet til Højdemangskirken på den måde, at da de så var blevet færdige som studenter, eller undskyld, konfirmander, det er jo ikke student endnu, der dannede de her unge konfirmander en forening, der hed KK, der betyder noget i retning af kristelige kvinder og unge mænd, eller noget i den retning, hvor man man måtte ikke drikke øl, men man kunne opholde sig over i menighedshuset og lave forskellige ting. Og min far var allerede begyndt på det tidspunkt at interessere sig meget for at spille komedie og parodere gamle skuespillere osv. Så han fik for alvor lov at stå på de skrå brædder derovre, hvor de så begyndte så småt og opføre små forestillinger. Altså efterhånden blev det ret stort foretagende, og det kom så til at hedde FF. Den har jeg aldrig rigtig fundet ud af, men det er stadig, men nu måtte man altså godt drikke øl, men det har ikke nogen større sammenhæng. Og man har endda på et tidspunkt bygget et forsamlingshus. Og jeg har tit under min far, der jo sådan set blev konfirmeret i 36. Han blev sgu ved at være medlem af den her ungdomsforening, jeg tror til 52, hvor han har været først i 30. For så meget skete der faktisk derovre. Og jeg har hørt fra, jeg tror det er Ole Petersen, der sidder her, mor, en gang jeg mødte hende, at hun har set nogle meget gamle filmsoptagelser over i menighedshuset, hvor min far han optræder som sådan en lille Chaplin, eller som var et af hans store forbilleder dengang. Men det findes altså åbenbart stadigvæk i menighedshuset, i Højmangs menighedshus arkiv. Men man kan godt sige, at min far derigennem blev meget knyttet til Amager, hvor han jo så senere også blev skolelærer. Det blev han på et forholdsvis sent tidspunkt, og så blev han jo ansat ved Sumpe Østerskole i 56. Der havde han selv gået de 2 første år, men i 1930 blev Højdervangskolen oprettet, og der blev de børn, der hørte til Højdervangskole, der boede over på den side af Amagerbrogade, er simpelthen flyttet over på Højdervangen. Han gik 2 år på Sumpe Østerskole, fra han var 7 til han var 9 år, og fra han var 9 til han tog realeksamen som 17-årig, der gik han på Højdervangen. Men han kom faktisk til at kende en masse af de skoler på Amager, allerede som ganske ung menneske, fordi de her trupper, der blev lavet over i menighedshuset, de tog sådan rundt på de forskellige skoler og optrådte. Og der har været mange pudsige talenter der. Den noget yngre Axel Strøby har en fortid derovre i
ikke da det hed KK, men da det kom til at hedde FF i Højdermangs, altså det den forening, der havde sådan en eller anden svage rødder i Højdermangskirken, og den daværende præst. Og der var en skuespiller som John Vitti, der desværre er død, og der var filmfotografen Henning Christiansen og flere andre, der skulle gøre sig bemærket på, ja, inden for medieverdenen simpelthen. Men han fik jo efterhånden et ret udadvendt liv, der strakte ud over Amager. Han blev også optaget til studenterrevyerne, og så blev der efterhånden også til en del professionelle optrædener. Han kom i forbindelse med tv. Han havde mødt Mogens Wimmer, da han gik på seminariet. Mogens Wimmer er en del yngre end min far, men min far optrådte også ude på Blågårds seminarium. Han havde så dårlig tid til at være der, at han var gift og havde flere børn på det tidspunkt, at han var altid ude med en lille cabaret, så han fik forsømt sin seminarieundervisning noget. At rektoren for seminariet på et tidspunkt ringede hjem til min mor og spurgte, sig mig, vi skal have et eller andet at vide. Vi har hørt noget om, at vi engang havde en elev, der hed Gose Andersen. Og min far var i Jylland med cabaretten. Har I virkelig hørt om en elev, der hed Gose Andersen? Og så fik hun ringet til min far i Jylland, og han strøg hjem og kom til samtale hos rektor, så nu skal de altså passe noget mere, Gose Andersen, for det går altså ikke. Men han fik jo lærereksamen et par år efter, og hvad søger han som det allerførste? En skole på Amager, så han ender på græs på Højdervangen, hvor han havde gået, og ender med en lidt af en livsstilling, og han dog nåede at holde 25 års jubilæum på Sumby Øster skole, hvor han så havde gået i sine første to år, så han kunne møde nogle af sine ældste lærere. De var der som stadigvæk, da han kom til at blive lærer selv på Sumby Øster skole. Men han var meget begejstret for det, og han fik jo gerne første, anden klasse, men man skal tænke på Sumby Øster skole, som mange af seerne vil kende. Den var en temmelig stor skole tilbage i 50'erne, da min far begyndte som lærer i 56 på Sumby Øster skole. Der var der 1300 elever. Og da Ole Petersen, der tager disse billeder her, jeg begyndte i 1960, der var der så en 1100 elever. For nylig hørte jeg, der var cirka 400 elever på Sumby Øster skole. Men den har altså fået en masse omgivende konkurrenter i mellemtiden. Så forstår jeg jo også bedre. Jeg tænkte, var vi virkelig 1100 elever? Og det var på et tidspunkt, hvor alle elever skulle være nede i skolegården i frikvartererne. Og det er sjovt, når jeg tænker tilbage, så tænker jeg også på et menneskemylder af unge mennesker og små børn, der render rundt med hinanden og prøver at spille bold et eller andet i et hjørne af en skolegård. Men man skal sgu forestille sig, at det er 1100 børn og et par stakkels gårdvagter, der render rundt med hinanden. Og det er, men det liv havde for eksempel min far noget sans for. Han blev, hvis han ikke havde dem som klasselærer, så blev han nok vikar eller gårdvagt for dem alle sammen. Så første gang han rigtig fik sans for det større publikum, det er sikkert tilbage i skolegården på Sumby Øster skole. Siden skulle han prøve så meget. Han har også på et tidspunkt været på Roskilde Festivalen, og der var han godt inde i en professionel skuespillerkarriere, så han blev sat til at optræde på Roskilde Festivalen, jeg tror det var i 1977, og op til sin skræk, at han var opvarmning til Creedence Clearwater Revival på Orange Stage. Han synes godt, han havde hørt navnet, men han havde egentlig aldrig fornemmet den gigantiske stemning af, at dengang har der vel været 25.000 publikummer, der mases og slås, og et orkester, der prøver at overdrive dem med forstærkere anlæg. Og på et eller andet tidspunkt lykkedes det ham at få orkestret til at forstærke, jamen de kan slet ikke høre min vittighed. Men han fik alligevel en vis succes med det, for pludselig disse, måske i flere tilfælde lidt omtårede unge mennesker, synes det pludselig var meget morsomt at høre ham, og se ham op på sin lille mand på scenen læse vittigheder op. Så han fik et bifald, han sikkert aldrig kom til at opleve før eller siden. Og i næste dag stod der i et af hovedstadsbladene, det eneste slips, man nogensinde har set på Roskilde Festivalen, tilhørte Gose Andersen. For han var selvfølgelig kommet anstigende, som han altid gjorde i sit pæne jakkesæt, med et stift presset slips. Han var aldrig i tvivl om, det skulle være det med mayonnaise eller russisk salat.